Velkommen til Strasbourg. Velkommen i Europaparlamentet helt nede i bunden, hvor vi har placeret os og os. Det er de tre, og det er Christel Schaldemose fra Socialdemokraterne. Ja, til mig hedder det egentlig Socialdemokraterne. Jeg gør det ikke. Ja, det gør det. Alle mulige steder står der Socialdemokratiet, og ja, jeg prøver hver ja. ja, tak. Og så Margrethe Augen fra SF og Rikke Kartson fra DF. Så er det på plads. Emnet er sjovt nok og helt overraskende Grækenland. Og det skal siges, at vi sidder her den 8. juli, og det er eftermiddag, og vi har haft en forrygende oplevelse, kan jeg vist roligt på alles vegne sige, oppe i salen, hvor den gode herr Tsipras, regeringschef i uh, Athen kom og havde bebudt aften før i Bruxelles, at ville i Europaparlamentet forelægge sine konkrete forslag. Um, er der nogen af jer, der har hørt nogle konkrete forslag? Skal vi starte med dig, Christel? <coughs> Han sidder selvfølgelig ikke for åbent skærm, så at sige, og forhandler og kommer med sin helt meget detaljerede konkrete forslag. Han havde nogle pointer og nogle bud på, hvor han så Grækenland selv kunne gøre noget. Men må jeg godt starte et andet sted, for jeg vil faktisk godt sige, at jeg synes, at det var en rigtig god debat, vi havde i formiddags. Det var så godt, at Tsipras valgte at deltage i Europaparlamentet i debatten omkring det her, om deres fremtid. For der har ikke været særlig meget gennemsigtighed i, uh, i debatten og diskussionerne om Grækenlands Det er foregået bag lukkede døre. Det er foregået bag lukkede døre. Og uh, der var en meget, meget hård og klar og kontant meningsudveksling. Det tror jeg er sundt. Og jeg tror, at det er godt, at folk fik chancen for at sige, hvad de mente. Og det var lige fra det yderste højre til det yderste venstre, at man fik lov til og lejlighed til at give udtryk for, hvad man mente. Og der blev bestemt ikke Øh, lagt noget imellem. Hvad hedder det? Fingerne ja. Fingrene. Fingrene imellem, ja. De fingre, det er nemlig, det blev sagt klokkeklart og rent fra alle, hvad de mente. Og det tror jeg faktisk er sundt. Og det var morsomt at jagte ham, for jeg tror faktisk, at han ikke alene kunne lide det, men han fik noget mere. Det tror jeg faktisk også, han gjorde. Så, og han havde en pointe om, at det her, det burde vi have gjort noget før. Det er jeg helt enig med ham i. Så, så ved jeg ikke, hvor meget mere jeg så i virkeligheden er enig med ham. Men, men det var sundt for demokratiet, og det var sundt for hele den her proces her. Og det jeg tog med mig ud af debatten også, det er, at der er altså en bred vilje. Øh, så kan man diskutere øh, dele af det, og hvad skal der til ved, men der er faktisk en bred villighed til at, at gøre en indsats for at holde sammen på Europa. Og hvad er det, der skal holde sammen på? Jamen, vi skal holde sammen på, at vi har et europæisk fællesskab, øh, og at, det, at vi. Øh, helst øh, ikke skal have, der nogen, der forlader eurozonen, og vi i øvrigt skal, skal hjælpe hinanden i den øh, krisesituation, som rigtig mange europæiske lande er i. Når det så er sagt, så er der selvfølgelig mange forskellige bud på, hvordan man når til at øh, forløse de udfordringer, der er i medlemslandene. Øh, og diskussionen går jo på, øh, hvad skal Grækenland gøre for at komme ud af krisen? Hvem skal finansiere Grækenlands øh, vej ud af krisen til at starte med? Og så videre og så videre. Så der er selvfølgelig mange diskussioner i det her. Men jeg, jeg er faktisk... Øh, lidt overrasket over, at jeg egentlig øh, er, er, blevet mere optimistisk oven på debatten i dag. Ikke fordi der kom noget særligt nyt frem fra nogle sider, men fordi at det var godt og sundt at få den debat og en gennemsigtighed omkring tingene, og fordi så mange har sagt, i hvert fald har ragt hånden ud og sagt, vi vil faktisk gerne hjælpe jer i Grækenland under forudsætning af, at vi hjælper jer selv. Margrethe, er det angsten for en dominoeffekt, der gør, at vi er så bange for et grexit? Nej, Ja, der er meget mere på spil. Men jeg, jeg, må jeg godt lige også tage fat i det? Selvfølgelig. Det er, jeg er helt enig med stort set alt, hvad, hvad Christel har sagt her. Bare lige fortælle, at vi prøvede faktisk fra den grønne gruppes side, for to måneder siden, tror jeg, bad vi i formandskonferencen om at få Grækenland til debat. Vi mente, det, det, det vi gjorde parlamentet var en skandale, at vi ikke fik en ordentlig Grækenlands debat, Og det blev afvist fra alle de når jeg tror, at Google støttede os, men alle de andre partier afviste det. Øh, og, og de, God, det skulle øh, altså, ja, de sige, det er kommunistiske. kommunistiske ja. Ja, ja, alle de andre afviste, øh, og, øh, og, og det var vi altså meget frustrerede over, fordi vi synes, altså hvis ikke parlamentet skulle kunne det her, hvad skulle vi så kunne? Og det var altså hele tiden stemningen hos os, nu bliver der nødt til at snakke om det, fordi det er faktisk et drama, vi står i. Men det var det jo så dejligt, at det kom øh, i dag, og det var dejligt, at... Øh, at der var trods alt var sådan en så stor åbenhed omkring det der jeg er enig med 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 Christel, jeg vil sige en ting til som også var befriende skyldt i næsten pinligt det var hvor politisk det her det er det ikke er en institutionskamp det er dårligt nok en nationskamp det er en politisk kamp og det kunne man se og det deler sig hvis jeg skal sådan sige i tre grupper meget kort der er den sådan traditionelle centrum venstre øh, øh, som er os, altså i den grønne gruppe, store partner af de liberale, øh, mm. socialdemokraterne, og, øh, og jo en stor del af gode gruppen som jo også er gerne vil blive systemet, skal vi så sige det sådan, men det, det deler sig lidt mere, jo, om du har sin fan og sådan noget, mm. jo. husk det nu. Og så har du de konservative, som jo var aggressivt, aggressivt øh, i, i, vendt mod Grækenland, og det er jo dem, der mener, at det er Røde Kors, der skal klare problemet nu. Altså det er jo sådan set, de har nærmest fået forslag om, at skal, Røde Kors skal tage sig af, Grækenland. De skal sparkes ud, og så sætter vi Røde Kors. Og så har du den der fløj der med, med Marine Le Pen og, og, og øh, altså, hvad hedder det, altså den, den og, og Farage, Farage øh. som jo vil have sprængsystemet. Ja, UKIP. ja, UKIP, UKIP, altså, ja, øh, altså Le Pens i Frankrig, Øh, og, øh, ja. Nemlig, og så, og så UKIP, som jo vil have systemet. Og det vil sige, de sidder jo fra en, fra en helt anden vinkel, og det blev jo også meget tydeligt. De jubilerede jo over det nej, selvom det var en grov, altså det nej, som kom i søndags, selvom det var en grov mistolkning af, hvad der har forlydt fra Grækenland, for der har været meget få, der har bedt om at blive hældt af i det her system. Og der synes jeg, det blev meget tydeligt, at det netop ikke delte sig nationalt. Jeg havde jo frygtet, at vi kunne se sådan et, et samlet Tyskland, men nogle af de klareste støtter for en konstruktiv løsning var tyskere. Og som også var klar i mailet i forhold til, hvor Tyskland måske ikke helt var opmærksom på, øh, hvad det var for en ufæks rolle, de havde tildelt sig selv. Rikke, hvor føler du dig hjemme i den opdeling, Margrethe um, lige kom med? Men altså jeg vil gerne give dig ret i, at det er i, altså virkelig en politisk kamp. Øh, og det ved jeg ikke rigtigt, om, om det er det, der egentlig interesserer mig allermest. Fordi jeg synes, som altså en forholdsvis nyt valgmedlem medlem i det her parlament er til forskel for jer to, at øh, det er meget, meget svært for mig overhovedet at gennemskue øh, det her øh, skuespil både fra den ene og den anden og den tredje part. Det jeg sidder og tænker på, det er faktisk grækerne, der sidder tilbage i Grækenland. Hvor meget betyder det egentlig, hvad den mand står dernede i det her parlament og siger? Hvad er det, han skal have sin befolkning med sig? Det synes jeg, det er det, der er det allermest aller interessante nu. Hvordan gør han det? Og vi har altså en, nogle, nogle mennesker nu, som er nede at ligge, og som er frygtelig bange, og som måske i virkeligheden vil sige, jamen, jo længere vi kan vi kan presse det her øh, ud øh, til den ene forhandling efter den anden, så øh, vil vi være i stand til at få bedre og bedre aftaler igennem. Og det kan der være noget meget meget farligt i, fordi at et eller andet sted så bliver jeg nødt til at fastholde, at det bliver nød, der bliver nødt til på et eller andet tidspunkt at være en konsekvens. Og vi talte om det, og det tror jeg faktisk vi sådan i bund og grund alle sammen var enige om, at vi bliver nødt til på et eller andet tidspunkt. Og trække en streg i, i sandet og sige, nu er det nok. Øh, og, og samtidig med, så gør det mig utrolig ondt at, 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 at se på uh, en befolkning, som i den grad, som også jeg føler, er en, en del af Europa, uh, ligge uh, fuldstændig uh, ned. Og område. når du siger men, det, ja. Du jo, men, men, men det jeg så bare også gerne vil sige, det er, at jeg tror, at, at den græske befolkning har brug for at få deres uh, stolthed og vilje til at gøre tingene på en ordentlig måde tilbage igen. Og jeg synes også, at hvis man tager sådan et land som for eksempel Island, der også for nogle år siden var helt nede at ligge, der har vi alligevel kunnet se, at der har været nogle mennesker, som, som har rejst op igen, og det tror jeg vil være rigtig rigtig gavnligt. Altså jeg tror ikke, at det her det skal gå alt for nemt. Jeg er med på, at, at vi øh, på mange måder skal gøre alt, hvad vi kan, og jeg... Øh, men, men, men jeg må også sige at jeg, jeg synes i og for sig at det er meget meget svært at, at se udgangen på øh, på det her øh, på den måde at man så tænker nu går vi ind og laver nogle nye forhandlinger igen. Må jeg ikke lige advare mod sammenligningen med Island ganske kort, for den holder efter min mening ikke, det er en anden kultur, det er en anden tradition, det er så mange andre forskelligheder, der gør sig gældende imellem et græsk samfund, der har været gennemkorrumperet. Det kan man trods alt ikke påstå, at det uh, islandsk har været. Nej, men ved du, må jeg ikke lov at jo. sige, når, når du ligesom modsiger det, at det her, det er noget rent menneskeligt. Altså det er noget, jeg mener, er, er, er noget, som, som bor i alle mennesker. At på et eller andet tidspunkt, så bliver man, man øh, tilbagelænet, når, når, når hele situationen er så umulig, og folk bliver ved med at og, og komme og holde et sikkerhedsnet øh, ind under en. Godt, må jeg så fange dig på, på dette med, at de ligger ned, fordi jeg kan ikke, og det kan I sikkert I to andre heller ikke, ikke at glemme billedet af den mand, der står foran bankautomaten, ikke kan hæve penge til medicin til en stødsyge kone. En ting er så, altså, at han er blevet hjulpet af en australsk rimmand, den person. Men selve billedet, hvordan tror I, at den mand har opfattet det, han muligvis har siddet og set over en transmission fra Strasbourg i dag? Har han håb? Margrethe? Ja, da. Og der hører lige med i det, der, det hele korruptionsbilledet, at medicin er dyrere i Grækenland end noget andet sted, fordi det lykkedes medicinalindustrien at sætte sig så grundigt på, på systemet, at man kun udskriver patentmedicin og det jeg ikke jeg Nej, okay. men jamen, det er bare for at fortælle mm. dig, at det, at vi hinsides, hvad vi kender, det, altså korruptionen sidder sådan, at regeringen har været, den gamle regering, har været fuldstændig i lommen på øh, medicinalindustrien, og de, og de er hensynsløse. De skængerne er ligeglade ved den mand, der står der, og ikke kan hjælpe sin syge bare de får lov til at sælge den dyreste ting medicin. Jamen, det, jeg synes bare, at vi skal huske det her. Jeg tror, at han havde, havde håb, hvis han havde fulgt det der, fordi Øh, og det synes jeg altså, at vi skal huske rigtigt. Det her, det, det der er sket i Grækenland, ligner ikke noget, der er sket i andre lande. De har haft så forskellige forudsætninger, man kan ikke bare sammenligne med, heller ikke med de andre lande, som var nævnt. Øh, altså, hvis jeg, hvis jeg lige må tage, så skal nok gøre det kort. Men historien er jo, at Grækenland, som er et, et klientland, altså, man, det er bare den der familie om sig, og så er det korrupt. Gennemkorrupt. Øh, det har været støttet. Vi har ikke været, der har ikke været skarp kritik fra Europas side af det der gennemkorrupte system. Heller ikke fra fra trøjkagen før. Man har holdt hånden under, øh, ikke mindst den sidste regering, altså den forrige regering, som fuldstændig afviste at lave skattereformer osv. Men det var både socialistiske og konservative regeringer. Ja, ja, så ja, sige. men det var jo vennerne. Altså, det kan vi også godt se, når der bliver stemt om, at vi skal genere de rige hernede. Så kan vi godt se, hvem der er vennerne og hvem der ikke er det. Og man har ikke ville genere de store indtægter og lave et skattesystem, hvor man fik fat i dem i Grækenland. Det har været ganske fælt at se på. I 99, da Grækenland skal med i euroen, der siger kommissionen klart, at det er de ikke er klar til. Der er det rådet, altså alle kammeraterne der i de andre regeringer, som stemmer igennem, at det skal de. Og det vil sige, at det har været en misforståelse fra starten, det her, og man har ikke gjort noget som helst før, at vi nu kører op i den her klemme. Så har man sat dem under den der benhårde sparekur, som jo ikke har ramt dem, der har siddet regeringen indtil nu. Kun har ramt de fattige. Øh, man har sat dem under et benhår, samtidig har man altså lavet øh, nedskæringer hele vejen igennem, det vil sige, at man har lavet en økonomi, som er dømt til at gå galt. Samtidig med, at man har pumpet penge i bankerne og ikke ud til de fattige Ja, færdierne. og det er jo så også interessant, at de tyske banker har slået om sig med penge til, til, til Grækenland og har overhovedet ikke været holdt ansvarlige for, at de ikke har undersøgt, om Grækenland var kreditværdig for det her. Og så, da det brænder sammen i otte, hvem er det, som man hjælper? Bankerne. Og det har vi set igen. Og det skal vi altså have. Og så vil jeg lige... Den sidste ting, det er... Det, det sagde han jo også i dag der, dernede nu, og det har vist vi altså godt i vores gruppe, fordi... Han. Øh, øh, ja, Spiras. Øh, Tsipras. Ja, simpelthen ja. så trækken. <laughs> øh, undskyld. Men, men øh, at vi, de, vi har meget gode kontakter til, til den der, altså vores økonomiske øh, topdrejinge, de rejser frem og tilbage med det. At der, der, der er jo ligget et forslag helt frem til det sidste, hvor de er gået med til meget mere, end vi troede, de ville gå med til. Og det er på en eller anden måde blevet bare kørt henover øh, øh, fra, fra øh, Trøjkagens side, eller altså fra, øh, ja, først og fremmest selvfølgelig fra Monitærforhånden øh, øh, og kommissionen. Centralbanken har været lidt mere on op off her. Det er en helt anden historie. Det er en helt anden historie. Ja. Og, og, og det er bare blevet negligeret, og det gentog jo, det blev gentaget her i dag, vi kom faktisk med de tilbud, vi vil meget gerne komme med de tilbud, men vi er nødt til, og det sagde han også, og det mener, vi er jo i hvert fald i min gruppe meget, meget stærkt. Vi er nødt til at lave en delvis gældsledelse. Og det er ikke noget med en fuld gældsledelse. Det har de heller ikke bedt om. De har bedt om en 30 procent. Det er stadigvæk langt mindre, end hvad Tyskland har fået alle de gange Tyskland har fået gældsledelse. De har aldrig Og så skal Kristel have. Du spurgte til, om manden, som øh, brød sammen foran øh, hæveautomaten, om han har håb efter i dag. Ja, det tror jeg, han har. Øh, fordi at øh, EU både rådet øh, med Donald Tusk i spidsen, altså øh, formanden for rådet, øh, og, og Juncker, som er formand for EU-kommissionen, øh, selvom de også var kontante, og heldigvis det skal de også være, det mener jeg, de skal være, øh, alligevel rakte hånden ud og sagde, lad os se, om vi kan finde en løsning. Det er tid til at stå sammen, det er ikke tid til at splitte. Men det er klart, at de var også klare og sagde, at grækerne er forpligtet til at betale deres gæld tilbage osv. Men når jeg siger det her, det er, der er en villighed til at prøve at finde en løsning. Jeg tror, nu sidder vi onsdag, der skal være topmøde søndag. Jeg tror, der bliver fundet en løsning. Og jeg tror, der bliver fundet en løsning, der kommer til at ligge utrolig tæt op af det, der var tæt på at blive vedtaget her sidste gang, hvor Cipras gik hjem og tog en folkeafstemning om tingene. Øh, Cyprus har vundet det, altså i gåsøjne vundet det, at han over for sin befolkning nu har vist, at han tager kampen op men det er samtidig blevet tydeligt for dem, at der ikke længere er øh, nogen kære mor, hvis ikke de begynder at leve op til noget. Og derfor tror jeg faktisk, at de kommer til at tage og acceptere noget, der ligger meget tæt på det, der lå øh, til øh, forhandling øh, og var tæt på at blive aftalt her, da, da det hele brød sammen. Jeg tror, at vi finder en løsning. Så vil man under alle omstændigheder, øh, ikke på den korte bane, men på den lange bane, sandsynligvis også begynde at diskutere, hvordan håndterer vi øh, de meget, meget, meget gældsblade øh, EU-lande. Øhm, og det er så her, hvor jeg siger, at jeg er glad for at vi er med i eurozonen, fordi det her det kommer til at betyde, at der er nogen, der skal finansiere noget af den gæld, der er. Men, men jeg tror, der er håb for den her øh, forfærdelige, øh, triste situation, der er for, for manden, der ikke kan få medicin til sin kone. For jeg tror faktisk, at, øh, at der er, øh, selvom der er en meget, meget lang tunnel, så er der et lille bitte lys derude af, i den forstand, at der begynder at komme normale forhold i Grækenland igen. Hvis jeg var det, men, men, man... men, men, men det forudsætter, det forudsætter, at Cipras siger ja til den aftale, der kommer til at ligge, og det forudsætter, at han gør noget ved det, han siger, han vil gøre noget ved. For eksempel at oprette et ordentligt og velfungerende skattesystem. For det, der skete, det var, at da han kom til, så lod han skattelettelser, og dem tog folk selv, fordi de undlod simpelthen bare at indbetale deres skat. Det er jo heller ikke måden at gøre det på middelklassen og overklassen, som desværre, øh, øh, ikke desværre, altså de, de er jo ganske velhævende, men de har desværre ikke givet at bidrage til at hjælpe der. Og det er just... de allerfattigste aller grækker, og det synes jeg i virkeligheden er det, der generer mig allermest. Man kræver øh, solidaritet fra resten af Europa. Den vil jeg sådan set gerne være med til at give til en vis grad under forudsætning af, at de er selv er solidariske med deres egen borgere, og det har de ikke været. Tak, det var lige der, jeg ville hen, fordi den stakkels mand må dog først og fremmest rette vreden imod et system, som på den ene side øhm, har sikret ja. skattefrihed for forsat til redderne, på den anden side heller ikke har ville kotte i militærudgifterne. Guderne må vide, hvem fjenden egentlig er for grækerne i dag og så endelig ikke har fattet, at der ligger gigantiske guldreserver på gulvene i bankerne, som ikke er blevet rørt. Plus, at regeringen, at den svejtiske regering får tilbudt, at man kan gå ind og anvende de midler, der af rige grækere er blevet postet til svejtiske konti. Ingenting har man foretaget sig fra den græske regeringsside. Det er ikke rigtigt. Han sagde Godt. det Nej, de sagde da utryggeligt dernede nu, at de var klar med de der lister, øh, om, hvor, der lå, øh, hvor der lå guld på gaden, den er sagt. Og at de ville have fat i hele den der skatteunddragelse. Altså de ville have fat i alle dem der. Ja, sagde, ja, ja men, men du. Men nu ja. tænker jeg jo den mands vrede, der er i foran. Jo, jo, jo. Men der. du skal sandelig ikke glemme, at hvem har forhindret, at det skete ordentligt. Det har været alle den, de parkerte venner, også i Europa. Fint. Undskylder. fint, fint, Men den det historie det faktisk, har jeg, vi jeg, været igennem. Jeg bliver bare, vi jeg, jeg bliver bare nødt til ja. at sige, Peter, fordi faktisk så skete der det dernede. Det var også en af de ting, der var interessant. Det var, at Juncker sagde jo også, at nogle af de ting, han har insisteret på, øh, øh, der skulle ske. Han har blandt andet ja. insisteret på, at man skulle skære i militæret. Han har insisteret på, at man skulle sørge for, at redderne betalte skat osv. Så, så, så jeg er også bare nødt til at sige, at altså, når, når grækerne kun er sure på EU, så er det også værd at få sagt, der er altså også nogle fornuftige øh, i systemet, som har insisteret på at finde konkrete løsninger. Enig, jeg talte indtil ja, ja, Det er godt, men jeg vil bare sige, at det er hammerne vigtigt, at ja. det der kommer til at fungere, for ellers er der ikke håb lige her. Der, nu, nu er jeg nemlig altså meget, meget uenig med jer. Fordi altså, jeg mener jo på det for, for det første ikke, at der øh, kan være noget håb for den mand at sidde og lytte til den her debat her. Det kan jeg på ingen måde se, at det handler om hans verden. For det første så er det rigtig, rigtig dyrt at være fattig. Nu taler du det, om den fattige mand ja, dernede det i Det der. gør jeg. Ikke fordi optimist. jeg vil gerne tilbage ja. til de borgere igen. Og jeg mener ikke, at. Øh, at EU er at det der forjættede land, der, der flyder med mælk og honning og alting. Det vil være så godt og blive så godt for dem, ved at de vedbliver at være i øverzonen eller være en del af det her. Jeg mener, at det vil være rigtig, rigtig sundt for det græske folk at og, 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 og lære at klare sig selv. Og dermed mener jeg også, at mit bud er, at det græske folk er ikke interesseret i det her. Det er det tror jeg det er de politikere og al den korruption det, det græske folk har oplevet nu, så tror jeg ikke på andet, end at de vil modsætte sig det. Og jeg kan ikke se, hvordan at de vil komme udenom og skulle lave en folkeafstemning om en eventuelt øh, næste aftale. Så jeg tror på, at det ville være langt bedre, at de fik deres egen øh, valuta op og stå igen, og at de ligesom fik et pusterum, hvor de fik lov til at finde deres egne ben at stå på, og hvor de kunne føle, at de ikke var under øh, hvad skal man sige, øh, administration øh, fra EU øh, i et langt stykke tid. Jeg, jeg tror ikke på, at, øh, at det vil være det bedste for grækerne. Når jeg, tror, når jeg tror, at grækerne gerne vil blive, både i EU og i eurozonen, så er det fordi, at den her krise, øh, som vi lige har oplevet de sidste par uger her, har i virkeligheden med al tydelighed vist, at situationen for Grækenland uden for eurozonen vil være langt, langt, langt værre. Hvis man skal kunne åbne bankerne igen inden for en overskuelig tid, så skal det være fordi, man siger ja til et hjælpeprogram, men dermed også et reformprogram. Så jeg tror faktisk, at det, og det er også de meldinger, der kommer selv for dem, der er allermest kritiske over for det program, der lå osv., det er, at man vil egentlig ikke ud af euroen og slet ikke ud af Europa. Og 80 procent i befolkningen vil det, det heller ikke. Det skal vi altså lige huske, når du snakker om befolkningen. Jo, men, men samtidig med, så, så bliver vi også bare nødt til at sige, at det kan, derfor kan det jo godt være det bedste for dem stadigvæk at komme ud og stå på egne ben, fordi jeg synes, der er noget fuldstændig tåbeligt i at blive ved og blive ved og blive ved. Og det er ligesom om, vi glemmer helt, hvad vi sad her for nogle tre måneder siden, og alle sammen var enige om, at det må jo have en grænse. På et eller andet tidspunkt Vi har jo ikke blive ved. Må jeg sige en ting inden Margrethe kommer? Fordi jeg vil bare lige sige, jeg... For jeg jeg siger også, at hvis ikke de løser det her nu, ja. så vil jeg også sige ud, ud, ud. Altså, Men hvis det er en ikke en sidste chance. Ja, for mig må det være en sidste chance. Jeg synes ikke, at det ikke er rigtig kloge. Det første, der vil ske, hvis Grexit altså, bliver en, en, en virkelig en realitet, det er, så står Kina og Rusland der. Og de skal hurtigt få betalt de små penge. Øh, det, er, det bliver ikke røde kors, som du åbenbart tænker dig, fordi det er den, der skal til ellers. Oh, Noget, og pejlede, jo, for de har en taxi, Og række. de har egne ben at stå på, de er simpelthen fuldstændig brugtende sønder og sammen. Der er ikke, er ikke, nogen ben at stå på lige nu. Og der, vil, og der vil Rusland, og de vil være der med det samme. Og det er jo derfor, Obama har været så interesseret i, at det her at skulle løses. Tag nu ikke fejl af, hvad det er for en situation, vi er i. Den handler om meget, meget mere end en lidt pædagogisk stemme. Men nu er det altså godt, at jeg kommer til at lære dig på egne ben vi står et helt andet sted. Og jeg vil så godt sige, at jeg er jo enig med meget af det, der er blevet sagt fra Kristels side, men jeg er ikke enig i, hvis vi siger, at der ikke skal komme en gældslædelse. For de kan ikke betale den gæld. Det er altså, hvis vi kigger på den, det er umuligt. Og alle de løsninger, der har været indtil nu, har været, at man har skudt det, og de er bare blevet mere og mere forgældet. Og sådan bragte man også Tyskland på fod efter ja, en en Ja, det vil sige, at det gjorde man i 53, og det var klogt. Og da øh, Tyskland fik så den yderligere gældsledelse, da de lavede genforeningen, og det var jo en masse gæld til Grækenland. Og så vil jeg altså godt lige sige, at jeg har været meget optaget af, at her inden for de sidste par dage, det er jo også det, man har kunne følge i den internationale presse og i den danske, at øh, fortællingen om Tyskland er blevet lidt tydeligere, end den var for, for bare få uger siden. Nu kommer historierne om tyskernes øh, gældseftergivelse, de har aldrig betalt deres gæld. Aldrig. Øh, og, øh, og det er godt, altså det er ikke noget, I sidder for langt og siger, at de skal, vi må, det må vi bære sammen. Det er også blevet sagt, at tyskerne er frem for nogen dem, der tjener på euroen. Øh, grækerne, øh, jeg, jeg, jeg så et regnestykke, der sagde, at hvis nu, nu grækerne fik de der 30%, procent som Cipras øh, beder om, så ville det koste, lad os sige, tyskerne, 1300 euro øh, ja, værd per person. De tjener 19.000 per person på den øh, handelsforhold, de har. Øh, og det er i meget høj grad grækerne, der bløder der. Ikke bløder, for jeg går ind for den der fast kurs. Vi skal bare være klar over, hvordan det er. Den historie kan jeg høre nu flere og flere steder. Og øh, jeg tror sådan set, at tyskerne har fortrængt den, den sidste, der mindede det om, om deres fordel ved euroen, som, ej, ja, det kan selvfølgelig ikke være rigtigt, men som jeg kan huske tydeligt, det var den gamle Helmut Schmidt, der i en stor tale til... Øh, så det er tysk øh, ja, til det der kansler. Ja, til SPD, altså til det tyske socialdemokratiske kongres i december af 2011, hvor han sagde, glem nu ikke, hvor meget I tjener, I skal ikke tro, det er jer, der har betalt gildet. Det er vi altså nødt til at tage med, de skal hjælpes op, så de ikke bare bliver banket endnu længere ned i skidtet hvis man, sådan, man skal passe på med, lige, med de her historiske sammenligninger. Æ, men det er rigtigt, at Tyskland fik jo ø, løftet sin, en del af, af sin gæld. 51 procent. Ja. I første omgang, mm, men, altså men, resten i anden. Men, men, men der var jo ø, også en helt anden ø, synlig villighed til at... Og reetablere samfundet og samfundsstrukturerne og institutionerne, som vi jo desværre ikke har set, og faktisk der bliver nødt til, at, altså det har vi jo heller ikke set fra Tsipras. Han, han lyder lidt og opfører sig nogle gange lidt som en rockstar, mm. øh, men, men han har jo heller ikke formået at, altså han taler om det, han er god til at tale om det, og det skal han have. Han taler om det store problem, der er med korruption, men han har jo ikke formået at gøre noget ved det selv. Tværtimod begynder han jo selv, også når han skal ansætte nye folk i systemerne og tage sin egen serise, altså partifælder, og sætte dem ind på offentlige institutioner i poster. Altså, så, så gør han jo bare det, han anklager de andre for. Jeg tror, det er, fordi, der er en syg kultur. Øh, og, og det aller, aller der kunne ske på Grækenland, det var, at samtlige dem, som overhovedet har været involveret i politik på nuværende tidspunkt, røg ud, og man fandt nogle helt friske kræfter. Men, men altså, der er ingen tvivl om, at der er et kolossalt problem med øh, gældsbyrden i Grækenland, i Italien, i Frankrig, i Spanien, i Irland osv. osv. Problemet er også bare, at hvis, hvis vi skal eftergive al gæld, så er, det jo, så er det jo, fordi, der er nogen, der skal, eller en del af gælden, vi har jo, jeg, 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 vi har, nej, men vi har jo allerede en gang været igennem det, man kalder et herkort i forhold til Grækenland. Vi har dengang, er det fire år siden nu, vi halverede den gæld, Grækenland havde på det tidspunkt. Øh, og de står her med hånd, hatten i hånden og vil have flere penge, og samtidig med, så siger de, at vi vil øvrigt ikke betale. Altså, jeg kan godt forstå, at der er nogen, der føler sig provokeret. Jamen, de har ikke sagt, at de ikke vil betale. De er sagt det modsatte, og jeg vil lige med hensyn at til At de deres... har sagt, at de vil selv, om jeg så må sige, bestemme, hvor meget og Nej. hvornår de vil betale. Nej, ikke, oh, hvor, ja, de, har de, de har sagt, hvordan de vil gøre det. Undskyld mig hvordan de men, vil gøre det. Og så er de jo be... men ikke, at de vil gøre det hele. Og det skal Nå, vi lige holde fast Nå, nej, i, jamen. det er, fordi, jamen, du kan prøve at sætte det ned og regne. Jeg tror ikke, du skal have ret meget mere end en kugleram foran dig, for at kunne se, at det lader sig ikke gøre. Og de der hjælpepakker, der er kommet, har næsten alt sammen handlet om, at fodre renterne til de der tyske banker, som Tyskland gik ind og hjælp. Altså husk nu lige, hvad vi snakker om her. Og det er da rigtigt, at der er også andre, der står i problemer, og vi er nødt til at forholde os til det. Det er jeg ikke at afvise. Og jeg er enig med Kristelig, at skal sige skarpt. Vores egen Rebecca Harms sagde jo også meget tydeligt i dag, det var vel sådan, det han kom tættest på sine venner. Hun sagde, vi bliver nødt til at se fra dig de konkrete forslag på, hvad det er for nogle reformer. Og hun satte sig der op ved siden af ham ja. og havde en meget intens samtale helt tydeligt. med ham. <laughs> og jeg tror, han er helt klar over det. Og, og det bliver, må de komme med, og det, og det pres vil være der. Men, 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 men jeg tror bare, at vi skal være klar over, Europa er så presset nu, Altså ikke bare Grækenland, men Europa er så presset nu fra så mange sider, at hvis ikke vi løser det her, så er det meget, meget alvorligere, end man sådan, går og tænker på. Og det er derfor, jeg er sikker på. Vi kommer til nærmere nærme os inden, Christel. Jeg kan også være bekymret for, hvad der sker i EU. Øh, fordi at, at, at der er krise i rigtig mange lande, øh, og, og de har brug for, for en hjælpende hånd for at klare sig igennem. Og det er et fortal, og så kan, du, så kan vi diskutere, hvor meget Tyskland tjener og ikke tjener på det, men det er et fortal, der rent faktisk finansierer af netto-bidragsydere til, til fællesskabet. Øh, og det synes jeg er et grundlæggende problem, og derfor har vi nok også brug for at snakke om, hvordan vi håndterer det. Her. Altså, ja, Lad os nu tage et eksempel som øh, Italien. Italien er et stort land øh, med, med masser af gode ting i sig, god mad og masser af produkter, men, og, folk eller, gerne vil. Ja, og masser af korruption, er det så ikke godt? Øh, og, men de har også masser af produkter, som folk gerne vil købe. Uh, ikke desto mindre har de en ma massiv høj gæld. Uh, og de er nogle af de næste, et, et af de næste lande, der kommer i alvorlige problemer. Uh, og det er fordi, at, og du var inde på det til at starte med Peter, der er stor kulturelle forskel på landene i ja. Europa. Og det er vel, hvis vi skal være helt ærlige, det der er en af hovedproblemerne bag det her med uh, at have en fælles valuta. Selvom ideen principielt synes jeg uh, er rigtig, så er landene så. For Ufærdeligt forskellige. Så altså, at der er et klassisk kultur mellem den tyske kultur og øh, for eksempel den italienske kultur i forhold til, hvordan man håndterer en, en offentlig sektor. Og vi bliver nødt til at ture gå ind og gøre noget ved det, hvis vi skal tro på, at der også er en reel fremtid for en fælles øh, valuta og et fælles solidarisk system. Som det er lige nu, er det svært at overtale europæerne til at være solidariske, når man ikke føler, at man er tæt på eller ligner det, man skal være solidarisk med. Rikke, du har ikke sagt forfærdeligt meget. Nu skal du have de afsluttende bemærkninger. Jeg synes, jeg lagde godt ud fra starten. Men, men altså, jamen, altså, så skal jeg så sige noget klogt om, hvad hele konceptet ja. bliver i Grækenland. Altså, jeg, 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 jeg må sige, at der er så utrolig mange ting, der er svære at overskue i det her. Og vi kan jo sidde her og tre gode kvinder og gætte løs. Men altså mit mit uh, bud vil være at, at jeg tror at, at jeg tror at de ryger uh, ud af øvezonen og jeg tror at, at, at uh, ikke at, at, de, at de her uh, forhandlinger uh, ender ud med noget godt. Men lad os nu se og vi må alle sammen sende håb til til grækenland om at, uh, til at de kommer ud og til til grækerne om at de kommer ud af den her krise igen. Uh, tak. Men jeg tror ikke på det. Tak for jeres engagerede deltagelse.